Værsgo. Jeg vil snakke lidt om andengradsfunktioner. Og hvis vi starter med formlen, som er f af x lige med ax i anden plus bx plus c. Vi har tre konstanter, det er a, b og c, og a, eller med a kan man se om parablen bliver positiv eller negativ. Man ved, det er en parabel, der står x i anden. Og hvis det kommer an på fortegn, hvis det var minus a, så vil det blive en negativ parabel, og så er plus, som der er her, vil det positiv. Så det vil sige, sådan her ud, hvis det er positiv, og sådan her, hvis det er negativ. Og hvis vi kigger på fortegnet foran b, hvor der står plus, og det fortegn er her, foran a, så kan vi se, det samme. Og det viser så, at parablen, den ligger til, eller parabelens toppunkt ligger til venstre på y-aksen. Havde de været forskellige, vil parabelens toppunkt til højre på y-aksen, og hvis b var lige med 0, vil parabelens toppunkt ligge lige her i midten på y. B, det angiver hældningen af tangentens gerning